Vi mangler en enkelt kamp i den danske pokalturnering i her i runden, altså den sidste runde inden vinterpausen. Det er Nordsjælland, som møder Vendsyssel. Ja. Og øh, vi, vi skal lige sige, vi sidder og taler her, før vi helt ved, hvilke hold, der løber på banen, Jakob. Ja. Man skal altså lige tage hele i det her pokalkamp se, hvad, hvad bliver der sparet. Der er trods alt stadig to vigtige Superliga-runder tilbage inden, ja, er inden jul. Ja, det er Ja. Men uh, that aside. Jeg, jeg, også mærke til, at det er to kontraster i spillestil, der mødes her. I Vensøgelsen seneste seks på udebanen, der er det kun det ene hold, der har været på tavlen. Og begge hold jo konstant ja, <laughs> Nordsjælland. Spiller, så, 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 hvad læner vi os op af her? Vi læner os op af, at Vendsyssel kommer er kommet hertil ved at vinde over en og hundested. Det tror jeg altså ikke. Jeg, jeg, tror ikke, jeg tror, ja, det, er jeg ikke det de Det er meget lavere Det er meget, meget lavere her. Ja. De tabte 3-0 tidligere på sæsonen op i Farum. Og de fire hjemmekampe, efter Nordsjælland har vundet i den her sæson, hvor alle fire med mindst to overskydende mål, fire af Ventsyssels seks nederlag på udebane i den her sæson, var alle på mindst to overskydende mål. Så hvis det bliver nederlag til Ventsyssel, som jeg regner med, så kan det åbenbart betale sig at spille på mindst to overskydende mål. Ja, jeg tror også, det bliver en, en klar sejr til Nordsjælland. Jeg spiller så lidt mere forsigtigt, bare det rene et øh, Og igen, det kan være, at, at man skal justere lidt på sit spil, når man lige kender øh, være, ja. de to træners tilgang til, til kampen, men, øh, men jeg er meget svært ved at se, at de ikke skal vinde den her kamp og spil, så Der venter jo et Brøndby i, øh, i marts måned, når, pokalturningens pokalturneringens øh, skal, skal afvikle sig. Det er jo også en lille fin guldråd at have for, øh, for gutterne fra, fra Farum. Jens Morgenskland, de vinder. Spørgsmålet er bare, om det bare bliver en, en ren sejr, han har eller om vi skal have en på minimum to mål.